Velkommen til Odense Min By, til en udgave, hvor vi skal møde det musikalske netværk Lunars og en tur forbi tidens samling. Men først skal vi med til en odenseansk fuckfinger til et københavnsk p-kælderprojekt. Godt! Så giv vi giver Daniel hurra op! Hurra! Hurra! Lad os holde fast i denne nat. Glæde os over, at der stadig er kunstnere, der lader sig inspirere ham. Og bliv ved med at sige, at denne plads, den skal stå, som den er. Herren, som skaber alt af gas, skaber vel også denne plads. For 40 år siden, hvor det hele var parkeringsplads, man kunne sådan gemme sig i buskaget, hvis der var nogen, man ikke ville møde hernede. Men de sidste 10 år, der efter at de nye omgivelser er blevet etableret, så er pladsen kun blevet smukkere og smukkere. Okser, vildsvin, markens ut, fjerkræer, fisk og sødt og surt. Og der er jo ingen, der kan lide Tjubar. Kan vi så godt indrømme? Det er altså, fanden, vi alle sammen fået parkeringsbød, vi er altså enormt trætte af dem. Tror de, at al den ting er god, blot for at visne på sin rod? Nej, for at skænke kraft og mod til Karlas glæde hjørne. Så kunsten længe leve, red Dante og fuck Hugh Parks parkeringskælder. Fortids hellige ko, privatbilen, der igennem årtier langsomt, men sikkert har overtaget de offentlige rum i vores byer, kræver ikke kun plads til at køre ovenpå, men også til at parkere under jorden. Noget, der igen og igen skaber udfordringer for andre krav til livet, som her på Dantes Plads i København, hvor en lille oase midt i centrum måske skal overtages af parkeringsgiganten Q-Park. Ja, helvede, skal fortælle Dante, at man vil bygge en parkeringskælder her, bryde en smuk plads op, lad den stå som et byggehelvede igennem år, og så derefter have en altså stadig strøm af biler, der kommer ind netop et sted, hvor det er det, man skulle undgå, og hvor der er meget mere brug for det et andet sted. Det er absurd, og det er derfor. Beslutningen om en p-kælder under Dantes Plads stammer fra et politisk forlig i Københavns borgerrepræsentation helt tilbage i 2011. Et forlig, som beboerne mener for længst er blevet overhalet af en ny trafikpolitisk virkelighed i København. Så derfor har de nu, tæt på kommunalvalget i november, valgt at involvere den fynske billedhugger Jens Galschiøt i et kunstnerisk opråb, hvor 700-året for pladsens navnefarer, den italienske digter Dante Alighieri, der har skrevet sig ind i verdenslitteraturen med den guddommelige komedie om en episk rejse gennem himmel, helvede og skærsilden, kombineret med opsætning af en skulptur, hvor Dante selv sammen med nogle svinehunde giver fuckfingeren til parkeringsgiganter og politiske beslutningstagere. Men jeg har involveret mig dybest vist, som jeg for øvrigt altid gør, fordi jeg falder for nogle grupper af mennesker, der laver noget og prøver at ændre deres liv. Og det er det, man gør her, at prøve at ændre nogle beslutninger. Og de har knoklet simpelthen, og det ved jeg, jeg kan se det, jeg har læst alle deres materiale. De har simpelthen arbejdet som vanvittige på at forhindre, at Q-Park ødelægger den her fantastiske lille oase i København. Så også betyder noget, fordi man vil lave en aktie igennem fra biblioteket over til Folketinget, men med en masse skulpturer og sådan nogle ting. Så det er en smuk vision, man har, og den ødelægger Q-Park, og det slås de imod. Og jeg kunne se, at de kunne ikke komme igennem med, og i anledning af 700-året for Dantes død, så tænkte jeg, nu laver vi sgu det her. 4. Jens Galschiøt, der i sin kunstinstallation har genbrugt skulpturer, der oprindeligt er skabt til andre formål, men som for eksempel den indre svinehund også giver mening i denne sammenhæng.
den handler om det svigt, der er blevet lavet et eller andet sted ved de her beslutninger. Men den handler også om, at man ikke gider at høre på hinanden, man ikke gider at debattere ordentligt. Man siger, nu har vi lavet den beslutning, det må vi hellere stå ved. Altså, man, ligesom, hele det der flow, der bør være i en demokratisk beslutning, sætter man nogle gange ud af kraft. Og det er det her, der er sket. Det. Man har holdt op med at høre på hinanden. Og det er langt hen ad vejen, den indre svinehund, der donerer, så er det magten, der slår igennem. Så derfor kommer svinehunden op. Men svinehunden var jo oprindeligt stillet for noget helt andet. Den handler om forråelse, og meget store forråelse i hele landet. Den handler om racisme, den handlede om død og holocaust. Så på den måde kan man sige, at det er lidt usædvanligt at have den der. Men Dante var usædvanlig. Altså Dantes helvede, eller den guddommelige komedie, som den er blevet kaldt, urensagelige årsager, er en meget, meget voldsom statesman om svigt og om forråelse og om menneskets dårskab. Derfor passer den rigtig godt hertil. Som nævnt, så er en placering af en p-kælder under Dantes plads noget, der er besluttet tilbage i 2011. Carlsbergfonden har faktisk sagt, at de godt vil købe Q-Park ud af det her. Og der er Ny Carlsbergfonden, der ejer nabobygningen, biblioteket på den anden side hos Andersen Boulevard, har tilbudt at købe Q-Park ud af projektet, samtidig med at der står et kommunalvalg og blinker lige om lidt, så er der måske et håb om, at der kommer en fornuftens løsning. Håbet er jo, at der er en eller anden form for fornuft i en sådan kommunalbestyrelse, som eller her altså borgerrepræsentation, som gør sig klart, at da vi træffede den for 10 år siden, ja, så var den anden parkeringskælder der ikke, så var metroen ikke kommet. Alle forudsætningerne, som handler om, hvordan man kommer til byen, har ændret sig siden, og man er da en utrolig dårlig politiker, hvis man ikke kan tage bestik af, at situationen i dag altså er en anden end dengang. Det er altså simpelthen bare for langt et perspektiv at begynde at implementere gamle beslutninger, når der er sket så meget nyt i mellemtiden. Så jeg synes, som demokratisk borger må man da simpelthen forlange at sige til politikerne, hør nu her, kig nu lige på, hvor det er nu, og så må vi se at komme videre med nogle beslutninger, som er relevante i dag, og opgive dem, der ikke er det mere. Og så skal det handle om noget ganske andet. Den daglige leder for Tidens Samling, Cecilie Hage, er netop fyldt 50. Og vi ser tillykke med et portræt af et levende museum for de nære ting i det 20. århundrede. Som er lavet af papir. Okay. Ja, sådan lige forstærket lidt her ved knaprullerne. Ja. Så det var altså simpelthen med at bruge, hvad man havde. Det er jo frigørelsens årti, ja. med frigørelse for kvinder og kropsbevidsthed. Jeg har jo været med kollektiv og kørt 2 CV og har selv haft lille blæb. Og vi er med på Tidens Samling i Farvergården Odense. Samlingen kalder sig selv på deres hjemmeside for Museum for Klæder, Form og Bolig i det 20. århundrede. Men Tidens Samling er samtidig andet og mere end et almindeligt museum. For eksempel er publikum mere end velkomne til at sætte sig ned og undersøge de mange hverdagsting, der er i de dagligstuer, der er Tidens Samlings permanente udstilling. Ja, jeg synes, det giver sådan et godt bredt billede af den tid, det nu skal afspejle. Og det er jo ikke sikkert, det lige så sådan ud der, hvor du boede, eller der, hvor en anden boede. Men det viser sådan et godt bredt billede af, af det årti. Og det, der er meningen jo, det er, at man måske husker sin egen historie, når man kommer ind og ser nogle af de her genstande, som er meget genkendelige fra tiden. At man så måske husker sin egen historie og kan genfortælle den til dem, man nu går sammen med, eller børn, børnebørn. Forældre, hvad man nu har sammen med, ikke? Tidens Samlings permanente udstilling kan i dag præsentere et dagligrum fra hvert årti i det 20. århundrede.
Et århundrede, der i et større historisk perspektiv bød på store og markante forandringer, både socialt, økonomisk og teknologisk. Det er også dejligt med børn, fordi de er så umiddelbare, ikke? Klippet her er fra et tidligere besøg, hvor Cecilie Hage fortæller en af sine yndlingshistorier fra dagligstuen i 50'erne. Fjernsynet kom her i 50'erne, og der var jo ikke så mange, der havde råd til fjernsynet. Så når det var, at der var nogen, der havde et fjernsyn, så kunne der godt sidde 20 mennesker i sådan en stue her, ikke? Og så var der sådan en rigtig sød skoledreng, der stod aller forrest på rækken, og så rakte han om sand. 20 mennesker i en stue. Hvordan kunne de blive enige om, hvad for et program vi skulle se? Det kunne han ikke regne ud, fordi det var godt nok lidt specielt, når de var så mange. Men altså, det er jo også klart, børn de sapper jo bare rundt i dag, og måske har fjernsyn på værelserne, ikke? Og så udviklingen går bare stærkt. Jeg tror, det er meget sundt for dem lige at finde ud af, hvor de egentlig kommer fra, måske for også at kunne forstå deres nutid og dermed deres fremtid, ikke? Der blev jo lavet dame- og børnesko af fiskeskind. Den her lille kjole for eksempel er syet af en faldskærm, der var gået i stykker. Ja. Og jeg har en fin hvid kjole derovre på væggen, som er syet af en melsæk, jeg har fået nede fra bageren. Så var der også et begreb, der hed skrabesild. Og det var et stykke rugbrød, så tog man en spejesild, og så skrabede man det hen over rugbrødet og lagde spejesilden tilbage, så havde man snærten af en sildemad. Da vi besøgte Tidens Samling i vinterferien inden coronaen, kunne man også opleve frivillige rollen som fruerne i stuerne, blandt andet her i 1940'erne, hvor 2. verdenskrig og den tyske besættelse smittede af på den danske hverdag. 5 gram smør, det er ikke meget. Men det var, hvad man kunne få af gangen. Og der var jo rationering på både sådan noget som sukker og kaffe til midt i 50'erne. Ja. Så vi er lidt forventet i dag. Og så kan man finde en anden slags nøjsommelighed i stuen fra 70'erne, hvor mange unge ville demonstrere et oprør mod den materialisme, der fulgte med den økonomiske fremgang i Danmark og den vestlige verden i den sidste del af det 20. århundrede. Jamen 70'erne, det er jo tiden med farverne. Der kom man jo frem med de orange og de brune farver og de lilla, som jeg selv har på, batikfarvning bogkasser, ølkasser til bogkasser. Det kan man jo tydeligt se, når man går fra stue til stue, hvordan det ændrer sig. Men hvor de mange stuer i den permanente udstilling byder på de nære ting fra dagligdagen, så er det ofte anderledes, når Tidens Samling en gang om året præsentere nye særudstillinger, som her i 2020, hvor det handler om selskabslivets mode fra starten af det 20. århundrede og frem til i dag. Vi har krydret udstillingen med pelsværk og tilbehør, handsker, sko og drinksbakker. Herrerne har fået lidt cigarer og lidt værk og hatte. Og, altså alt sådan noget, hvad man nu vil tage på til selskab. Det er simpelthen et truet dyre, vi har her, vil jeg sige det. Ja, altså før i tiden var det jo ikke et truet dyreart, og der var det helt normalt at have en pels i ocelot for eksempel. Og det var ikke unormalt at gå med sådan en på gaden, og det var ikke noget, man så skævt til før i tiden. Det var også noget, som så signalerede, at man var kommet godt i vej, han er sagt. Jo, det kunne man jo vise sin velstand på den måde også, at man havde råd til at få sådan en pels der. Før i tiden, der klædte man sig jo rigtig nydeligt på, hvis man skulle i teateret eller til fest. I dag er man måske lidt mere afdæmpet, men vi har nogle rigtig sjove kreationer her fra Lasse Spangenberg, som han har lavet, som har rigtig meget inspiration fra tidligere tiders mode. Så der kan man se, sådan, hvad tendenserne har været i løbet af tiden. Fortæller en stedskjult begejstret Cecilie Hage, der har sat særudstillingen op i samarbejde med designeren Lasse Spangenberg,
der også sælger bidrag til udstillingen med nogle af hans egne selskabskjoler. Det er Lasse Spangbergs kjole, som har vundet prisen for årets kjole. Den er kåret i Billedbladet, og det er simpelthen danskerne, der har stemt. Så det er altså folkets stemme, hører man måske sige. Men jeg synes, den er meget smuk, og så smyrer den sig sådan om kroppen, så den fremviser nogle af de gode fordele, som kvinden har. Tidens Samling, der har til huse i Farvergården på Brands Klædefabrik i Odense Centrum, er et af efterhånden mange kulturtilbud, der har fået mulighed for at åbne efter coronaens lange karantæneperiode. Der er åben mandag til lørdag fra 10 til 16 og absolut et besøg værd, hvis man kan finde ro i sig selv til at tage den tid, der også skal til, hvad enten man er til selskabskjoler eller nostalgi, brænd ikke så fjern hverdag tilbage i tiden. Der er en helt anden tilgang til historien her, fordi du må være en del af den. Du må sætte dig i møblerne, du må åbne skufferne, læse i bøgerne og være en del af rummet, om man kan sige. Så det giver sådan ligesom en anden tilgang til historien. Man får tale om nogle andre ting. Det er en anden dialog, der kommer mellem generationer, hvis man er her og taler om tingene. Fortæl om din barndom eller den tid, du bedst kan huske, eller ja, der kommer noget i gang, der er noget nostalgi og nogle minder, der kommer frem tit, når man kommer til at være en del af det. Du finder Tidens Samling i Farvergården på Brands Klædefabrik i Odense C. Og så skal vi møde Lunars, der er et netværk for kvindelige musikere på Fyn. Ja, nu ser jeg intet af sort og hvidt, en verden, hvor du er til. And it's too hard living, but I'm afraid to die. Mænd og kvinder har tit lidt forskellige tilgang til tingene, som også skaber en dejlig dynamik, men det er også fedt at være sammen med kvinder, og så bruge det. Gruppen er også rigtig god til lige at give det der skub til at sige, ah, det kan du godt. Og det er det, som jeg synes skaber en virkelig, virkelig fed dynamik og stemning. Vi er med til små intime koncerter på særlige location som Havecenteret Stige Blomster og caféen Bronx Kaffe og Crea i Bolbro. Musikken leveres af det fynske musikkollektiv Lunars, der har set det særlige koncertformat som en start på igen at komme ud og spille efter en lang, lang coronapause, men også en mulighed for at prøve nye koncertformer. Det er en koncertform, som er mere og mere populær, og som også er dejlig at være i. At man sidder sådan lidt mere, man har lidt mere interaktion med publikum, og publikum bliver en medspiller på en anden måde, så der bliver meget mere den der ping-pong, og der er sådan noget med også at spille sådan mere halvakustisk, som giver en meget dejligt og intimt atmosfære, når vi spiller. Altså, konceptet blev jo skabt i corona under corona, så det skulle jo passe til coronaens restriktioner og i det formater, der kan lade sig gøre lige nu. Og så havde vi også det her ønske om at give nogle af de steder, som ikke har så mange midler, give dem en oplevelse, give dem nogle koncerter og kunne samles igen faktisk også, altså efter oplukningen. At man har mulighed for at mødes
Og også at finde ud af, hvem det er, der bor i ens lokalmiljø. Det er jo også spændende. Lunars, der har sammensat sit navn efter det italienske lunar, der betyder månen, og det latinske ars, der betyder kunst, er som nævnt et kollektiv eller netværk af overvejende kvindelige fynske musikere, der har arbejdet sammen på forskellige måder siden 2017. Eller er det så frit, at det end er skidt? Det har skabt et forum, hvor vi kan mødes på kryds og tværs. Og samtidig så er det sådan, det er et meget åbent forum, så man skal ikke forpligte sig til noget. Man har ligesom mulighed for at være med, hvis man kan. Og hvis man ikke kan, så er det helt okay. Så derfor så vores møder, de består tit af, at vi mødes en kerne af os, og andre gange så er der nogle nye med. Og det er det, som jeg synes skaber en virkelig, virkelig fed dynamik og stemning. Fortæller Liv Vester Larsen om betydningen af fællesskabet i Lunars, der selvom det oprindeligt ikke var tænkt som sådan, er blevet et netværk, hvor det primært er kvindelige musikere, der bruger det. Det er sjovt, fordi det er jo faktisk ikke skabt som primært for kvinder fællesskab. Det er det blevet. Fordi vi havde nemlig en snak om, skal det være for kvinder eller for mænd, eller skal det være for begge dele? Eller hvad er det ligesom? Fordi vi startede jo som et kvindefællesskab. Men det er det blevet. Fordi vi har haft snakken, skal vi have mænd ind over det? Men det er ligesom aldrig rigtig blevet til det. Remember the sound I found inside my head, replacing fears with silence instead. Please don't give up, and please don't give in. Det her kvindefællesskab, det kan ligesom noget, ligesom et mandefællesskab også kan. Man kan bare få snakket om forskellige ting. Hvordan er det for eksempel, jeg har lige fået barn, hvordan kommer jeg på turné med det her barn, og hvordan har I andre gjort med at sidde på scenen, så kan I høre, at jeres barn er ked af det, I ved, at I skal ned og amme, og sådan nogle ting. Jeg skal til lydprøve, kan vi bare tåle at høre høje lyde? Og det, altså, der er mange sådan nogle ting, som kommer på banen, og at vi alle sammen spiller rigtig meget sammen med mænd, og nyder også det, men der er et eller andet også specielt ved at få lov til at gå ind i det her kvindeunivers og snakke. Ikke, selvfølgelig ikke kun om børn, men også hvordan man griber tingene an. Fordi min idé er i hvert fald, at mange mænd og kvinder har tit lidt forskellige tilgang til tingene, som også skaber en dejlig dynamik, men det er også fedt at være sammen med kvinder, og så bruge det. Og så har fællesskabet og netværket i Lunars også været med til at åbne øjnene for, at man ikke behøver at flytte fra Odense og Fyn for at være noget ved musikken. Jeg har altid synes, at bo i Odense var lidt sådan som at bo på en banegård. Hvor at det er sådan lidt til og fra. Jeg har turneret meget i udlandet, og så har jeg turneret i andre byer i Danmark. Men jeg har nærmest ikke spillet koncerter i Odense. Det er først inden for de sidste 3 år eller sådan noget, jeg er begyndt på det. Og det er virkelig, virkelig rart. Altså at komme til det punkt, hvor jeg begynder at bruge byen, bruge kulturen, eller at spille med nogle af dem, der også er her, der laver musik, og laver kultur her i byen, og begynder at kende dem. Så det har Lunars absolut også været med til, fordi det har skabt et forum, hvor vi kan mødes på kryds og tværs. Siger Liv Vester Larsen, der har haft glæde af Lunars på flere måder. Lunars har gjort, at nu ved folk, der er en, der bor her, der spiller violin for eksempel. Så nu bliver jeg nogle gange hævet fat i, og det er virkelig dejligt. Og jeg synes også, det går begge veje, fordi jeg hiver også fat mere i folk, der bor i byen. Og tænker, hvis man skal sige det sådan lidt fra et
bæredygtigt perspektiv, så er det jo fedt at bruge lokalmiljøet. Altså bruge de lokale musikere, de lokale kræfter, der er i byen. I stedet for, at man skal ud og få nogen, hyre nogen ind, som så skal køre helt vildt langt for at komme herned. Eller omvendt, man skal køre rigtig langt for at komme derhen. Så det er jeg blevet meget bevidst om. Well, it's dark in the city. I've lost my pride. The lights on the streets hide the stars from my eyes. It's been a long, long time coming, but I know change is gonna come. Og så var det ikke kun hos Stige Blomster og Bronx Kaffe og Krea, hvor det var muligt at opleve Lunars i starten af maj måned. Der var også intimkoncerter på henholdsvis Senderumgård og Bakkegården i Højby. Og sidste spørgsmål i denne omgang må være, om det er et koncept, der vil jeg bygge videre på den anden side af coronaen. Jo, altså vi har lavet det som et pilotprojekt faktisk. Så vi har tænkt med tanke på, at det skal vi have lov til at gøre igen, hvis vi har lyst til det. Så det er jo nok noget med, at vi tager sådan en lille evaluering med dem, der har været med, og sådan, hvad har været godt og skidt. Og så ud fra det, så er det klart, altså jeg tænker, det er helt klart, at vi alle sammen gerne vil ud igen. Også det her med, at vi har ligesom gjort som dogme, at vi skulle ikke spille sammen med nogen, som vi har spillet med før, hvis det kunne lade sig gøre. Og det var det, der var svært at få puslespillet til at gå op. Men jeg synes faktisk, det lykkedes på en rigtig fin måde. Fordi vi har ligesom fået skabt, nogen har jeg måske spillet sammen, men der er også mange, der ikke har. Ja. Og det skaber en eller anden speciel energi, som er virkelig, virkelig fed. Når man skal stå på scenen sammen med nogen, som man beundrer, og man måske har kendt for nogle ting, og så får man lov til også at spille sammen med dem. Det synes jeg har været mega fedt. Vi er i hvert fald vildt tændt af det alle sammen. Vi synes, det var fantastisk at være med i, så vi håber, det kan lade sig gøre igen. Men det er lidt svært i kulturlivet i Danmark at få folk til at komme og så høre sådan noget musik, som folk ikke kender. Og sådan. Men sådan er kulturlivet i Danmark, men vi vil rigtig gerne gøre det igen. Det var så, hvad vi har valgt at vise i denne udgave af Odense Min By, men vi kan ses igen og igen her på kanalen, så på gensyn. Og husk, kys mangfoldigheden. Den første sang, jeg gerne vil spille, den går ud til en pige, som jeg kan lide. Hun ved det ikke. Hun ved det ikke, for jeg er homoseksuel. Jeg er bange, nervøs, gay panic, hver gang jeg ser hende. You in the dark, you lit me up, you made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. You smiled over your shoulder, for a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest. And you asked me to stay over, said I already told you, I think that you should get some rest.